Amin Jensen, velkommen hjem fra Dubai, hvor du har holdt ferie og har været væk fra hele det her helvede, som har handlet om chokolade her i Danmark. Øh, jeg kan forstå, at du er en meget, meget tyk mand, som er meget, meget sur over et enkelt stykke chokolade, og det vil jeg egentlig gerne høre om, hvordan kan det være, at du bliver så sur over så lidt? Ja, det er jo i hvert fald det indtryk, som man får, synes jeg, når man ser TV3's klipning af program 4, som blev vist her i mandags, ikke? Jamen, for mig, altså så er det jo, at jeg bliver sur over, at der er mange ting, som ikke fungerer i det program, og især bagom. Så at jeg bliver sur over chokoladen, det er dråben, der får badet til at flyde over, ikke? Hvis vi kigger på den her produktion, hvad var det så egentlig, der foregik, som kan gøre... Altså nu kender vi jo hinanden, så jeg ved godt, at sådan er du faktisk ikke. Hvad er det, der kan få dig op i det felt, du forlod programmet i? Jamen, jeg har altid haft svært ved, når noget er uretfærdigt. Altså, det er noget af det, der altid har kunne pisse mig mest af, det er, når noget er uretfærdigt. Og selvfølgelig skal der så også lige lægges til, at man har gået sultet i 4-5 dage på det her tidspunkt. Det gør selvfølgelig noget ved en også, det forværrer det. Men det, der så får mig op i et rødt felt, er jo, at der er blevet slugt rigtig mange kameler fra min side i de her dage, at jeg kommer derud, og de vil have os til at drikke vand uden at koge det, og bagefter finder de ud af, at I skulle have kogt det først, men det er helt okay, det jeg har drukket, ikke? Og så de her blødninger, jeg får i halsen, er at spise 3 kæmpe kakelakker, som skær min hals indvendigt, som jeg ser i bagspejlet, synes jeg er noget af det mest sindssyge, jeg har været med til. Men du ved, når lamperne snurrer, og kameraet ruller, og der står nogen og presser en, så tænker man sgu ikke så meget. Så tænker man, jeg gør bare lige, hvad fanden, jeg skal vinde, og jeg skal videre, ikke? Fordi jeg havde siddet hjemme i stuen og skulle sige ja til sådan en udfordring i ro, så hun havde sagt, er du sindssyg? Altså, det kunne jeg aldrig drømme om. Men når man står i det, så havde man sgu nok sprunget i faldskærm også, uden at tænke sig om, ikke? Jo. Nu kommer du til at fremstå som en, der er sådan på det nærmeste, eller det er i hvert fald forsøget. Det gik ikke så godt, fordi pressen var mere med dig. Men og især din Facebook, der er jo eksploderet i godt en halv million. Der er 565.000, der har set mit opslag, ikke? Det er noget mere, end hvad jeg plejer, når jeg skriver, at jeg var ude at handle, eller lavet mit show. men man kan bare sige, det der var forsøget, var i hvert fald at få dig til at virke som en, der netop var sådan en diva i junglen, ikke? Som jo er et helt andet program ellers. Kan du ikke prøve at fortælle om den sikkerhed, for det er jo faktisk en alvorlig ting. Du er jo en, der har engageret hele året, har arrangementer hele året, som du skal leve op til og sådan noget. For dig, der var det faktisk en alvorlig ting med den sikkerhed. Jo, altså de her, et var det med vandet, som jo kunne have givet maveinfektioner og tarmsygdomme og alt muligt andet, hvis man drikker flodvand i Afrika. Det er altså den første regel, og det første man får at vide normalt, når man kommer til landet. Det er ikke det modsatte, at vi fik at vide, at vi bare kunne gå derned, og så blev det lavet om efterfølgende, at nu var det lige pludselig farligt. Men det her med halsen, som jo gav mig en infektion i halsen. Normalt, når jeg får halsbetændelse, så går det sådan lige ned. Og her gik det sådan ud i venstre side, og jeg fik sådan en hævning herude i venstre side efterfølgende, ikke? Og jeg tænkte bare, hold nu kæft, mand, hvor er jeg bare dum, ikke? Altså, hvis det her, det går ind og lammer min stemme, eller ødelægger min stemme, eller giver mig knuder på stemmebåndet, så er min karriere jo fuldstændig ødelagt, ikke? Altså. Når jeg læser i den status, du har skrevet, og derunder, der er der jo en masse, der har været inde og kommentere. Der er Anders Birkov blandt andet inde og sige, at han jo også havde sagt nej til fangerne på fortet i sin tid, på grund af det her sikkerhedsnåde. Hvordan kan det være, du slet ikke tænkte over det her, inden du tog ud i en jungle? Jamen, det synes jeg også, jeg gjorde, og spurgte meget ind til det, og fik jo så en masse links til det engelske udgave af programmet, som blev optaget i Australien, som er kørt i 11 sæsoner, hvor jeg fik at vide, at de gik jo sindssygt meget op i sikkerheden, og selvom nogle af tingene virkede hårde på tv, så skulle jeg vide, at der var fuldstændig styr på det, og der var så mange sikkerhedsfolk, og der var 24/7, hvor der er en læge til stede. Det var så, da vi kom derud, så var det en læge til rådighed. Altså, hvis der skete et eller andet, så ringede de efter en læge, som så kom forholdsvis hurtigt, men det var ikke, som de havde sagt til mig, at der stod en læge hele tiden klar, ikke?
Så jamen, set i bagspejlet har det været naiv. Det vil jeg gerne indrømme. Det er jo altid meget nemmere, når man, når man kigger tilbage, hvordan man skulle have gjort, og hvad man skulle have sagt. Og jeg skulle ikke have sagt ja til det her. Det kan jeg jo sagtens se. Men jeg er jo en eventyr. Altså, jeg har jo lavet sådan nogle tossede ting, ikke? Så jeg tager sgu også imod en udfordring. Men jeg vil så sige, når man lægger sit liv i andres hænder, så skal de altså også administrere det. Kan du fortælle om altså det er klart, hverken du eller jeg ønsker at ødelægge showet og sådan noget, så TV3 kører jo videre, og showet gør også, og der er gode folk med. Jeg tror, TV3 overlever det her. Jeg tror nemlig også, de klarer det. Jeg tror også, de klarer det. De har også sparet en del på chokolade, kan man sige, så hele produktionen går lige op nu. Men det jeg lige tænker, det er, at kan du ikke prøve at fortælle, fordi der er jo masser, der ikke har været med i sådan noget før. Hvordan foregår sådan en produktion? Er I alene ude i junglen, eller hvad sker der omkring dig i de ting, som er forventet? Jamen, det er vi jo i princippet, men er vi jo alene ude i junglen, men er overvåget hele tiden. Det første møde, jeg kan huske, jeg holdt, det var, fik jeg at vide, jamen det er ikke Big Brother. Det er det ikke. Og hvis I bliver filmet om natten, så er det kun til jeres sikkerhed. Og det var det ikke. Altså jeg snorkede om natten, og så kom det med, ikke? Altså, selvom de havde lovet, at vi bliver ikke filmet om natten, det er kun til overvågning, ikke? Så den er god nok. Altså man er ude i junglen, når man sover i det fri, og de har valgt drenge, så halvdelen af nætterne, der pissede det jo ned. Altså, altså sådan noget troperegn i Sydafrika, det er altså virkelig, virkelig regn, ikke? Heldigvis var temperaturen jo varm. Det var godt vejr, ikke? Så jeg ved ikke, den har været 23-25 grader om natten, så man blev ikke afkølet, selvom man blev våd, ikke? Men alt det her havde jeg jo faktisk glædet mig til. Det er jo sådan noget, jeg elsker, når jeg er på jagt og sove i telt og sidde oppe i et træ og fryse og vente på et dyr, der kom og sådan noget, ikke? Så de her ting havde jeg jo glædet mig til, men vi måtte ikke noget i junglen, altså, da vi var derude. Vi måtte ikke grave i noget, vi måtte ikke klatre i noget, vi måtte ikke æde noget, som ikke at vi havde vundet først. Så det gjorde det lidt kedeligt. Vi måtte heller ikke fiske ned i floden og sådan noget. Altså alle sådan nogle ting, som jeg egentlig havde troet, at man kunne udnytte. At man kunne udnytte naturen ud, for at få noget mere mad, ikke? Alt ja, det der er vel frugter og kokosnød og... Altså, der er ja, de var så i plastik. De var så i plastik, fandt vi ud af. Okay. Ja, så er det selvfølgelig svært at æde. Ja, men det er godt tv at æde plastik. Det er det sikkert, men det er ikke godt for halsen. Lige her til slut, jeg skal lige høre, fordi den der chokoladehistorie, som hurtigt selvfølgelig blev stor, og det blev kaldt chokoladegate og sådan noget, og det blev større af, at du begyndte at kæmpe sammen med Remmer, ikke? Men det er egentlig bare for at forstå, at for dig ligger der jo faktisk noget mere alvorligt bag. Det er ikke den skide chokolade, vel? Nej, altså chokoladen er jo ligegyldigt her. Det er jo mere det der at stole på hinanden. Altså, og et ord er et ord, og når man laver en aftale, så er det en aftale. Det er jo det, der stikker meget dybere, fordi selve chokoladen er jo fuldstændig ligegyldig. Selvom Snickers nu også har meldt sig på banen og gerne vil sende en kasse både til Lasse og mig i håb om, at de kan løse konflikten på den måde. Så chokoladen er fuldstændig ligegyldig. For mig er det, at et ord er et ord, ikke? Altså, og aftaler man noget, så skal man sgu holde det. Havde det kun været det her, så havde jeg jo bare slugt den kamel, ikke? Men det var alt det andet, som gjorde, at nu stopper festen, og så blev jeg godt gammeldags skidesur. Har du ikke bare nu oplevet, hvad reality er? Altså, det er jo egentlig det her, vi alle sammen har vidst og holdt lidt foredrag om, og alt muligt andet. Og du har ovenikøbet selv i dit eget show gjort grin med den måde, tv og pressen fungerer på. Nu har du sgu oplevet det i høj grad, ikke? Jo, skide naiv har jeg været, at jeg har troet på, hvad der blev sagt til mig, og tænkt, de har ikke så mange kendiser, som har været i gamet så mange år, og byder også det samme, som de byder de der 20-årige, som vil gøre hvad som helst for at komme på tv, ikke? Men det må jeg jo sige, det tror jeg skulle har ligget meget tæt. Altså, der er TV3 altså nok vant til at opføre sig på den måde, at så tænker de ikke lige pludselig over, at her er altså nogen, som har været i gamet i mange, mange år, som ikke på samme måde lader sig køre rundt i managen, ikke? Og det er jo det, de har fået ud af det nu, ikke? At jeg ligesom har taget bladet for munden og kæftet op, ikke?
Og jeg vil også sige, at altså, jeg skal nok ikke regne med, at jeg står øverst på listen til TV3 i øjeblikket, vel? Altså, jeg ved ikke, vi kan jo vide lidt om, vi kan lave et nyt game, hvor mange år går der før Amin medvirker til TV3-program igen, enten om jeg overhovedet vil være med, eller om de overhovedet på noget tidspunkt vil spørge mig om det. Og hvad med den der Lasse Rimmer-kamp? Har du en kommentar til den? Ender den bare i hyggesneakers fra firmaet, eller hvordan kommer det? Jeg tror ikke, den når meget videre. Jeg kan jo grine lidt af Lasse, hvor jeg jo indrømme, at han kan ryge op i det røde felt, men så vil han have 100.000 for at gå videre i sagen. Det er jo sådan helt stort for mig. Altså, hvis nogen gik efter mig og sagde, at jeg havde sagt eller gjort et eller andet, og jeg på en meget, meget nem måde kunne bevise, at det havde jeg ikke, så vil jeg jo langt hellere gøre det, end begynde at forlange penge til nye badeværelser og alt muligt andet. Så han er røget op i det røde felt, og det har jeg egentlig synes var lidt sjovt. Altså, men jeg kan sagtens se, at når folk har læst det udefra, eller set kommet ind i tråden og tænkt, det er simpelthen den 1. april joke, det her. Ikke? Det er simpelthen ikke rigtigt, at to familiefædre godt op i 40'erne kan begynde at skændes på den måde på Facebook. Det kan jeg sgu godt se, altså. Og så jeg har sgu også liket nogle af de kommentarer, der har været, altså, hvor at nogle de har skrevet, nu må jeg holde op, eller hold kæft, hvor er I langt ude, ikke? Det har jeg sgu liket, og jeg hoppede jo også på og skrev tak til Sneakers, ikke? Med det samme, ikke?